Det har været utrolig dejligt at mærke jer, og selvom vi ikke kan se de bagerste rækker, det kan vi nu, så har vi virkelig kunne mærke jer. Tusind tak for det. Katrine Gislinge, mine damer og herrer. Lars Danielsson. Serviette Sandernava. Per Gade. Anders Dalmose, der nede på lyd. Camilla Bjørvi, ude bagved. Vi skal slutte med et nummer, som hedder Suffering.